Så er det blevet onsdag, og igen kommer jeg slæbe med muligt lort, fordi at jeg har lige været ude og samle noget alt det skrammel, som lagde bag i min bil. Blandt andet nogle af mine dejlige lange stykker ræb her. Normalt så plejer jeg ikke at have den her til at ligge i bilen, men den som jeg har her, den plejer altid at tage at lægge bag i bilen, fordi at den er demme daily. Det er sådan en god og lang en, som jeg altid har til at lægge i bilen, fordi at så ved jeg ikke skal tænke på, at jeg skal have den med hver eneste gang, hvis jeg skulle jo køre med min trailer, fordi at det her stykke ræb er nemlig så langt, at det kan nå sådan mange gange på kryds hen over min trailer. To gange, hvis jeg skal køre med for eksempel nogle grene eller et eller andet, eller man kommer hjem og fix eller noget, og så skal have et eller andet med hjem. Men nu er den så ikke sådan helt så anvendelig mere, som den har været efter, som jeg har fået lavet de der kroge der i bunden af min trailer, som jeg også kan flytte ned under traileren. Og igen så kan jeg sige, at det skulle have haft gjort for lang tid siden, fordi at det er dæmme rar. Fordi at en af tingene, der er rar, det er, så kan man slippe lidt for at stå og lege med det her stykke ræb her. Fordi at så kan man egentlig bruge noget andet, som jeg ser at ligge derovre på bordet, der nu også, som også er lagt bag min bil, fordi at så kan man bruge de der dejlige lastrammer der, som så gør, at man kan få tingene sådan rigtig dejligt spændt fast, så det overhovedet ikke flytter sig. Og det synes jeg, det er godt, og det synes Gestapo sikkert også. Nu siger jeg så Gestapo, det er så fordi, at det er sådan lidt en talemod for de der fætter, som kører rundt i de der wee biler med de der blå syltetøjsglas, der er ovenpå der. Og nu står jeg så lige med en af de her læststrammer, eller båndstrammer, eller hvad man kalder dem. Og nu har jeg har dem her normalt til at ligge bag min bil, så plejer jeg at gøre sådan her. Og rulle dem sammen i sådan en fin rulle her, fordi at det synes jeg, det er meget bedre, den her, og så kommer til at ligge sådan henkastet bag i bilen, fordi at en dag, da jeg lige skulle hive den af, det foregik så i regnvejr, så det gik sådan lidt hurtigt. Så jeg plejer lige at rulle dem sammen sådan her, så strammer dem godt til. Og så lige tage den her fætter her, og så putte den her ind i midten her, ja. Og så lige trække den her om, og så under den her. Fordi så når man så trækker til her, dyt, så har man sådan en fin dejlig rulle her. Den så er nem at lægge, og så fiser den ikke på mig. Ja. Og så dem her, den kan man så, nu hvis man åbner den her helt. Nu er det godt en gammel rustning, den her, den fungerer fint nok, hvis man bare lige giver den olie en gang imellem. Hvis man tager den her fætter her og lægger sådan her, så kan man lige få den her til at lægge hernede. Så fylder den heller ikke ret meget. Ja. Så er det nemmere at styre på det, i stedet for man har sådan en ballade der til at rode rundt. Sådan her. Så plejer jeg så også altid lige her på stykker, så nogle her til at lægge. De er nemlig også rare. Og så plejer jeg så også altid lige at have sådan nogle stykker pap her til at lægge bag i bilen, fordi at de er også rare at have, fordi at nu hvis man skal køre med nogle ting, som man skal passe godt på. For eksempel sådan nogle laminatplader eller et eller andet. Så synes jeg, det er smart lige at have sådan nogle stykker pap her til at lægge, så man lige kan bukke lidt og så lægge på kanterne der, hvor man sætter de der bundstrammer eller bånd på, eller laststrammer. Fordi så ødelægger man det nemlig ikke. Nej. Det er jo faktisk helt rart det her. Nu fik jeg lige styr på det her, så kan jeg få dem lagt over på hylden herovre bagved, sådan at det heller ikke ligger og roder. Ja. Og så kan jeg lige snakke om nogle kommentarer lige om lidt. Ja. Den første kommentar, som jeg lige vil snakke om, er kommet til en film, som hedder Kan man tjene penge på YouTube? Og der er en, der har skrevet til mig, at du skal have flere subscribers for at kunne tjene penge, Sten. Nej, det skal jeg ikke, fordi at når man har 1000 abonnenter, så kan man aktivere den der ting med at tjene penge på YouTube. Men igen, jo flere subscriber man har, jo flere visninger man har, jo flere penge tjener man. Så på en måde, så kan man sige, det er ret nok. Men stadigvæk, så har jeg ikke aktiveret det der med at tjene penge på min YouTube-kanal, fordi at jeg synes ikke, tiden er inde til det lige nu. Jeg vil også gerne have, at
jeg måske kom op på mange flere subscribers, men det går det med langsomt, men der er så kommet nogen her det sidste stykke tid, og det er dem rigtig dejligt. Og nu skal jeg lige se, hvad for en det næste er. Det er Axel, der har skrevet til mig til en film, som hedder Flere Lamper. Og der snakker jeg sådan lidt om det der med, at jeg synes, det var spændende, dengang, hvor jeg var i lærer som blikkenslærer og rode med tagrender og sådan noget fisk. Så har Axel skrevet til mig, at jeg gerne må komme ud til ham og lave nogle sengtagrender, fordi at, så kan der blive rettet op på de hjemmefus, der er nogen, der har lavet hos ham. Nu er det så bare lige sådan lidt efter, hvad det er for noget fus, der er lavet, fordi at, nu hvis det er så meget fus, der er lavet, så man skal rykke hele møget ned og så starte forfra, så er det ikke noget, man sådan bare lige gør. Og på den anden måde, så er det så også sådan, at så er nogle ting, man må ikke rigtig gøre sådan. Jo, hvis det er vendetjeneste, så må man gerne, men ellers så kommer der måske nogen og siger, det der, det er ikke så godt, det du laver der, fordi at det er det, som man kalder for swoot finger arbe, ja. Men man kunne måske lave en vendetjeneste eller et eller andet, men jeg har rodet med sådan nogle ting for nogle år siden med at hjælpe nogen med sådan nogle ting og sager, men jeg synes, det er svært at få tid til det. Nu ved jeg heller ikke, hvor Axel han bor henne. Nu hvis det er helt oppe i Nordjylland eller et eller andet, så ville det måske være lidt træls. Og så er der så et par stykker, som har skrevet en kommentar til den her fine stålkasse her, som jeg fik. Rigtig dejlig. Og der er en, der hedder Lav, som har skrevet til mig, at det vil passe perfekt til skæreskiver til vinkelsliberen, den her. Ja, det kommer så lige an på, hvad størrelse de har, de der skæreskiver der selvfølgelig. Men det kunne man godt bruge den til. Ja, indtil videre så har jeg ikke rigtig fundet, hvad jeg skal bruge den til endnu, men på et eller andet tidspunkt, så skal jeg nok finde på noget sjovt. Men om ikke andet, så synes jeg, den er fed at have den her. Ja. Jeg tror ikke, det er alle mennesker, der har sådan en, men så skal jeg så lige se, den der skal jeg ikke svare på lige nu, for den har jeg svaret på en anden film. Og Morten har skrevet til mig, om jeg nogensinde fandt ud af, hvorfor der var vand i bunden af den der plastikspand, jeg stod og rodede med. Det er så til den film, som hedder Lørdag den 25.7. der. Næh. Det fandt jeg aldrig nogensinde ud af. Det er sådan stadigvæk lidt et mysterie, hvorfor der var vand i den der spand der, men sådan er det jo en gang imellem. Og den sidste kommentar, som jeg lige vil snakke om, det er en af de der kommentarer, som kommer en gang imellem, som jeg synes måske falder sådan lidt ved siden af, fordi at den kommentar, den er kommet til den film, som er lavet i går, hvor jeg stod og savede de der fliser der med min vinkelsliber, så er der en, der har skrevet til mig, husk nu støvmaske for fanden. Hvorfor skriver man sådan en kommentar til den film? Det forstår jeg ikke, fordi at... Så er der en, der skriver nedenunder, at jeg så også, og man også skal huske høreværn. Altså, jeg står og skærer i den der flis der herinde i værkstedet på den der film der. Ja. Men man kan altså så ikke se andet end mine hænder. Så hvor mange kan se, at jeg faktisk har både høreværn og slibebriller og støvmaske på. Fordi noget af det, som jeg synes, der er det allerbedste, når man skal have sådan nogle fliser, der, det er nemlig at få de der støvbriller på, eller sikkerhedsbriller. Fordi at det der glasur, der er oven på sådan nogle fliser, der, når det springer sådan rundt i luften, så er det eamame trælser for sådan en stump af sådan noget ind i øjet. Jeg snakker af erfaring, for det har jeg prøvet. Det kan gøre naller, ja. Det var sådan set de kommentarer, som jeg vil snakke om i dag. Hvis der er nogen, som måske synes, de har skrevet en kommentar, som jeg ikke har svaret på nu, så kan det måske være, at det kommer på en anden film, ja. Og nu bliver det så sådan lidt småt med film nu her de næste par dage, fordi at, der er nogle familiære ting, som skal klares både i morgen og på fredag. Har jeg ikke tid til at lave noget her i værkstedet, eller heller ikke inde i køkkenet. Der skal laves noget, eller der skal ske nogle andre ting, så sådan er det. Men når jeg lige er gået nogle dage, så er jeg tilbage igen med nogle flere film. Ja. Så det var det for i dag.